Når man skal lave sin egen gør-det-selv-træmaling, er det vigtigt, at man ved dels, hvordan man skal gøre, og dels hvilke hjælperedskaber man kan bruge for at gøre det nemt for sig selv. Det er meget let at lave sin egen heldækkende træmaling med ingredienserne fra linolie 1, 2, 3. Fremstillingen sker i 3 trin. 1. Farvepigmentet hældes i spanden. 2. Linolien blandes i. Og 3. Sigativen tilsættes. Først hældes posens indhold af farvepigment over i spanden. Dernæst tilsættes efter omrustning en halv dunk linolie. Resten gemmes til senere. Så skal blandingen omrøres og start ved lav hastighed. Så er blandingen jævn. Så skal den stå og trække i cirka et døgn med låg på. Pastaen har nu trukket et døgn og er klar til resten af olien. Så tilsættes ca. 2,5% sigativ, hvilket svarer til en fjerdedel dunk. Herefter omrøres igen. Så er malingen klar til brug.
Så man kan se, dækker malingen utrolig godt og er helt jævnt udrørt. God fornøjelse. Det var så en kort præsentation af udvalgte produkter fra Linoleum 123. Ønsker du yderligere information, er du altid velkommen til at gå på opdagelse på internettet på vores hjemmeside www.linoleum123.dk. Rigtig god fornøjelse.